Jeg tager video. Det kan jeg også sende til jer. Se, der er en chakal. Øj, nu tager han. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne krasset halvdød derovre. Gør du det? Nå. Ja. Okay. Hyænen har ikke rejst sig, der bliver angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig halvt. Så jeg kan se den hyæne. Ja, det var det. Den rejser Nå, ned. den er over. Nå, Ja, den den er blevet er. angrebet. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldeligt. Hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven, jo? Det kan ikke dårligt. Det tror jeg sgu. Jamen, jeg kan da ikke lide at se på det. Nej. Hvorfor skal de heller provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvad fanden? De opsøger det jo selv. Nu kommer den her også, skal bare se. Skal den heller lede efter den der? Ej, hvor voldsomt. Nu bliver den nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og skriger. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men det er jo stjålet hans. Hvorfor du? Han havde stjålet tilbage til ham. Nej. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løber hen til sådan noget igen og gør det fede. Jeg skal ikke. Der er ikke noget. Nu tager den der. Det kommer til at tage flere løgne. Det kommer til at være flere. Det er da hvad de ikke kan. Helvede, var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det her, det synes jeg er rigtig sjovt. Nej, det synes jeg ikke, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan der. Han har garanteret at få det. Eller de glæder vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres eget.
Nej. Nu er I et mit svin der. Jeg kan så ikke forstå, hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om, de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Nej. Altså, så bliver det helt stille. Fuldstændig. Med et. Eller de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Det er bare at se her. Så nu er der ikke nogen pointe med det mere. Har du taget et billede af det der, hvad den står der? Nej. Og du tager billeder med din iPad? Nej, jeg er slet ikke op til det. Det skal ikke. Nej, Han er aldrig, der vil kigge i kikkert. Nej. Det er også nok for mig. Kaj, kigger den over i, når du vil filme. Han gider vel ikke kigge den der ned i det der trapper. Det er ikke mere.